Nej. Nu vil vi lave en taste-test. Nico, han er også lige der. Men vi har noget Skittles. Skal vi nok lige sådan der. Skittles. Ja. Vi ved ikke, hvad vi har aldrig nogensinde smagt det før. Og Dextro. Og vi har kun smagt de andre, så vi vil gerne prøve at smage Og så har vi sådan en her. Det vi har aldrig smagt. En Rittersport. Og så har vi dem her, tror jeg også er med i etteren. Det var de ikke, tror jeg ikke. Jo, det var de sgu Jo, da. det var det sgu da. Så skal vi ikke spise dem. Jeg kan ikke huske, hvordan de smager. Det kan jeg godt. Vi kan spise dem ikke. Dem spiser vi ikke. Vi starter med den her. Vi har også alle mulige slik her. Skal vi... Og med en, der holder kamera, men den spiser vi ikke. Vi starter med de her Skittles. Halløjse lort. Fuck der. Jeg har lige en kartoffel her. Se. Jeg åbner den her Skittles. Så jeg skulle lige Så må vi se om... Og I må gerne skrive i kommentarerne, om vi skal se Danmarks serie i dag. Jamen, det gør vi. Men skriv i kommentaren, hvad vi skal handle og slik til episode 3, hvis der kommer det. Ja. 20 likes, så kommer der en 3. Ikke 20, 5 eller sådan noget. 10. Den anden, den tror jeg fik 6 eller sådan noget. 10 likes, så kommer jeg der fik en 23 afspilningen, tror jeg. Og jeg skal nok prøve at lade det med mine venner, hvis det kan gøre det, lade sig gøre. Vi er fedt godt, mig og Nicolaj. Det ved I godt. Nej, det ved jeg Det godt. Så jeg skulle da starte. Fuck, du er dårlig til at ordne det der lort. Det går nok 100 år. 100 år senere. Hvornår er du færdig med at åbne den nu? Du skal fucking ikke åbne den der, med. Kæft, du er klappis. Nå, det skulle du åbenbart. Du skal også have den der. Det gjorde jeg også. Kæft, det ser lækker ud. Hvad? Vi viser det. Oh my god, hvad er det for noget lort? Og vi starter med den grønne. Der er en masse herinde, Det er som vi godt. lige kan tage op her. Bare gå sådan her. Kan vi? Hvad fuck laver du? Nå for helvede. Okay, vi tager Det en er grøn. mig. Vi starter med at tage en grøn. Jeg håber ikke, det er ligesom bilbuslet her. Det er lidt lækkert. Kan man se, om der er nogle forskellige smage? Det er der ikke, og vi har også kommet i gang for helvede. Du har aldrig prøvet at lave en test, det er derfor. Ja. De ser sådan her ud. De ser ret fedt ud og klamme. Men ja, så har vi vurderet fra 1 til 5 Du har stjerner. ødelagt det her nu. Lige meget. Fra 1 til 5 stjerner. Fuck det spray, man. Okay, 1 til 5 stjerner skal vi vurdere. Og så ser vi, hvem der kan lide det bedst. Ja. Okay, 3, Nej, vi vurderer til 1 til 10. 3, 2, 1. Oj. Det smager Mentos. Det smager Jeg godt. har en vurdering på 8. Jeg siger 9,5. Ej, Mentos. Fuck, de smager godt. Mentos. De smager godt. Mentos. Oh my god. Fucking godt. Kan kameraet ikke stå? Ej, det smager godt. Fuck, de smager godt. Ja. Ja. Og den her pakke her, den ser simpelthen sådan her ud. Det har du vist dem, Noah. Nu skal vi simpelthen til at smage med det her Dextro. Nej, vi skal også have den gule for helvede. Nå. Og den røde. Nej, vi behøver ikke tage alle. Nu vi tager bare den gule. Smager den også godt. Du får bare den lille, for den passer jo til dig. Okay. Man kan ikke se hårene, mand. Det er ikke så meget. Fuck, det smager lort. Jeg giver 4. Jeg giver 4. De er fucking sure. Ja, 5. Det smager af mormor, mand. Vi skal ikke den grønne, den var god. Ja. Ja. Jeg skulle gerne have mere af den grønne. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have mere af den grønne. Det ved jeg ikke. Det bliver vi den her lortebakke, som Nico har selv lavet. Jeg tager lige mere af den grønne. Fuck den. Jeg skal lige have den orange. Hvor er Dextro nu? Nico, hvad laver du? For helvede. Hvor er Dextro? Nora skal stå op i den. Hvor er det Hvor er Dextro? Det er du smidt væk. Nej, det var sgu da dig. Sådan er det her. Der. Okay, nu skal vi simpelthen smage. Kæft, jeg er syg til Vi det kan her. simpelthen smage på den her pakke her. Dextro, den vender lige på hovedet. Ja, det må jeg leve med. Okay, nu åbner jeg. Vi har kun smagt de røde. Okay. Hvor er det inde? Den her, det går hurtigt.
Later. Her har vi dem. Jeg ser sådan her ud. De ligner faktisk lidt de røde der. De er faktisk rigtig... De ser rigtig flotte ud. De ligner faktisk alle de andre. Så der tror jeg ikke, der er nogen forskel. Okay, jeg er klar. Men det må være smagen. 3, 2, 1. Den er fandme godt. Vurdering på 10. Det er den en vurdering på 10. Og de her, de giver energi. En vurdering på 10, Nico. Her er jeg nu. 1 minute later. Og han blev lige sukkerchok, ham numsen. Ja, har vi simpelthen den her Rittersport Kiks. Den ser bare god ud. Jeg skal åbne noget shit ud. Shit. Nej. Og det er vaccineret. Og det er vaccineret. For helvede, Nora. Hvad fanden tog du det hele? Men så kunne fucking kun have det. Hold da. Ej, hvor er det godt. Her. Den er jo... Fucking ødelagt hele pakken i en fucking idiot. Hej. Nej, jeg skal. Nej. 1,5. 1,75. 1,3 kvart. Nu. Waiting på 9,9. Det her vi har ventet på 10 stykker eller sådan noget. Og fuck er lige der blå nogen henne. Det her. Det må du ikke. Det var jo vi her. Den sidste. Dem kender Der I. mangler også slikket jo. Dem kender I, dem her. Vi har bare ikke smagt den før. Nej. Egentlig ikke. Helvede, Nora. Nu går jeg det seriøst. Du har åbnet alle hjerner eller? Han åbner herovre. Gør man ikke engang. Taste 2. Og hvis I meget gerne vil have en mere GTA-video, så skal I... Bare skriv det. Så kommer det. Eller skynd jer. Skriv det i dag. For jeg går ikke så lang tid fra til mig, når vi skal gå fra hinanden igen. Ja, det bliver så i dag, vi går fra hinanden. Så det kan de ikke nå, Nico. Vi gør det bare alligevel så. Her. Ja. Vi skal altså lave en helvede mor. Nej, to nu. Waiting på 8. 7. Jeg kan ikke lide chokolade. Og så er det slik. Der er også i min her. Nå, den skal fucking ikke stå der. Den skal stå her. Det er lige meget. Giv mig den nu, din idiot. Her. Og det er min, du har i der. Hvis du fucking fatter det endnu. Det her det er min. Ja. Jeg finder det, vi skal stå nu. Helvede, nu røg fucking det skilt af din hund, mand. Den skal fucking ikke finde ud af en skilt, mand. Ja. Hvad fuck er det? En hundelår, eller hvad? Nej, man skal tage en bid af den. Nej, okay. Det smager godt. Kan du ikke lide dem? Waiting på 10. Jeg giver det et. Kæft, mand. De smager hund. Du skal spise dem. Det har jeg ikke givet af, ikke? Du har ikke gjort det. Han kører ikke se på kamera, mand.
Jeg kan sgu ikke se det på kamera, mand. Fuck, det er irriterende, mand. Fuck, nu er jeg skyde af røven. Fuck, det smager hund, mand. Okay, jeg skal smage på nu. Ellers skal du ikke stoppe mig at grine. Jeg skal synes pisse på det. Hvad skal lige have lort? Det er lige, jeg skulle have Nordpol, det her. Prøv at se. Kæft, det er et mareridt, mand. Kæft, mand, det smager lort, det her. Tror jeg. Kom nu, Noah. Det er lige kun af lort. Kom nu. Noah, videoen er i gang nu. Han sagde bare så, det ligner sgu da Nordpolen. Kom nu. Ja. Noah skal spise den. Jeg har spist den. Det var ikke sjovt. Smager det godt? Nej. Smager det af Nordpolen? Ja. Der er lige en, jeg vil smage. Nej. Jo, det er den sidste. Den er mega god. Det er lige sådan selv lort, det her. Fordi alt den, han har taget, ikke også? Det kan jeg bare ikke lide. Og jeg ved ikke, hvad det er. Lortbrun eller sådan noget. Hvad giver du den? 10. Og den anden gang har du stået om krudten, Nora? Har du? Ja. Og derfor er det stinker så lort. Men vi vil fandme den her video af nu, og han vil begynde at tisse i bukserne igen. Så vi ses bare i næste video. Hej hej.